den sidste måneds tid har jeg været spærret inde på en lukket afdeling sammen med en række skuespillere, hvor vi har forsøgt at improvisere en ny film frem. Men det er ikke så let. Hej, Papi. Vi lavede en film. Jeg skulle lige give dig den her, inden jeg tog afsted. Som den sidste. For helvede, Papi. Ja. Fordi jeg strammer op, ikke? Det er et kæmpe produktionsapparat, der går i gang. Det kan være 100.000, der bliver spildt på et sekund. Hvad er det, de har der midt på livet? Det er en penis. Men den er jo stiv. Ser du det? Nej, ser du det? Nej, ser du det? Ser du det? Hvad vil du sige, Frank? Peking.